tegneserier, nærmere bestemt David Max Kabuki. Altså jeg havde faktisk ret høje forventninger. Det er jo et felt, jeg ved utrolig meget om, når jeg selv skal sige det. Det ligger meget op af andre områder, som jeg har arbejdet med. Caliber Comics og har siden da levet et omflakkende liv hos blandt andet Image Comics og senest Marvel Comics. Dens primære. Og så kommer vi så ind til byen, og det skulle bare være mega fedt. Altså virkelig, fordi vi havde aftalt, at vi skulle bare være sådan, også 6 tøser, der skulle i byen, og bare have det pisse fedt og drikke skuld. Og så lige så ringer hun, og storskud, og ham Andreas, der han er bare en nar, og han står bare og kysser med en anden, og det kan hun ikke. Malerier, fotografier, collage og digital manipulation. Digital manipulation, så de går ind og tager billeder eller kilder fra anden medie og sætter ind igennem Photoshop eller noget andet? Ja. Okay. Ja, altså jeg synes specielt min vinkel med Roland Barths kultursemiotik og den her delte mytologi, som jeg fik snakket en del om under forelæsningen, var relevant og interessant, og jeg er ikke sikker på, at det er noget, forelæseren selv var kommet frem til uden min hjælp. Jesus fucking Christ! Den har David Max Kabuki et serien. Jeg kan lige så tænke på noget, undskyld, jeg afbryder dig, men altså i forbindelse med, når du siger den her med intertekstualitet og link til Kabuki, er det så det samme, vi ser i andre altså? Nej, men altså jeg synes jo, at det var vigtigt også lige at få med, at der er andre vinkler på forelæsningen, og det her med intertekstualiteten, som jeg synes er meget, meget vigtigt. Altså, hvad? Har vi ikke mere tid? Som altså ikke blot. Kan jeg ikke få en cola eller andet? Med det spøgelser og tiden, som er out of joint, eller Alice i Eventyrland og bag spejlet. Med disse fokus på... Jesus fucking Christ, it's fucking spawn-system, come on. På samme måde bruger det. Jamen, jeg synes egentlig, at forelæsningen var rigtig, rigtig spændende. Der var rigtig mange aspekter af hele den her tegneserie, der bliver belyst, men en depersonificering af de her karakterer. Og jeg synes, det interessante det er, at normalt i en tegneserie, så vil der altid være en person, man kan identificere sig med. Tak for i dag. Jeg synes jo, at min egen præstation var ret glimrende, men det var jo tydeligt, at der var nogen, der havde fundet noget mere interessant uden for vinduet. Oh god! Det kunne jeg slet ikke komme til. Prøv igen. Collage, digital billedmanipulation. Det bliver lige sådan en slow sex scene.